er taget på Silkeborg Museums Jernaldermarked, hvor der er over 70 aktører fra hele Danmark. Temaet er nordisk jernalder fra 400 år før vores tidsregning til vikingetiden, hvor der er fokus på håndværk og handel. Ting, vi ikke ved. Og her tillader vi os at gætte en lille smule. Ja. Okay. Hvis vi nu skal forestille os i livet, og de lavede det og det og det, hvordan kunne det så have været? Og derfor kan det også godt være, at der er nogle af tingene, som måske ikke er helt autentisk, men det er sådan vores bedste bud på, hvordan det så måske kunne have været. Og i hvert fald, også for det lidt yngre publikum, er det jo nogle gange rigtig godt at kunne prøve tingene og kunne se tingene demonstreret, ikke? Også at få en god historie og prøve at skyde med bue og pile og så videre og så videre, så det ikke bliver så teoretisk. Så det rammer, kan man sige, på en måde et lidt andet publikum, end det vi ellers har. Ja. Hvordan med besøgstallet i løbet af de sidste par år? Er det blevet mere kendt? Er der flere, der kommer? Nej, det er det faktisk ikke. Det er sådan forholdsvis stabilt, der har været over de seneste år. Nu prøver vi så her i år faktisk med et todagsmarked. Vi har tidligere haft et todagsmarked, altså mange år tilbage i tiden, og så har det så været droslet ned til et endagsmarked. Nu prøver vi så at få et todagsmarked igen, og håber, at det kan blive en succes. Kan du vise os lidt med dine buer her? Ja, det kan du tro, jeg kan. Ja. Så hvis vi lige går herover af. Ja. Du har jo egentlig pladsen her om bagved. Er det simpelthen for sikkerhedsmæssige årsager, eller? Ja, det er fordi, så kan vi skyde herovre. Ja, næsten det samme. Og det, hvad hedder det? Og der skal ikke være sådan, der er nogen foran. Der må ikke være nogen foran her. Så nu kan du prøve at se her. Jeg har, jeg har et stykke træ her, som jeg har spændt op på den her med en snor. Ja. Og det er jo det her stykke træ, det er jo det, der skal blive til buen. Ja. Det er takstræ, og vi har, et lyst lag og et mørkt lag. Det mørke kernlag er der, selve fjederkraften sidder, og det lyse lag, det er splintvedet på træet, på takstræet, og det kan tåle træk, og det holder ligesom sammen på buen, når man trækker buen. Så det er ikke helt tilfældigt, hvad man lige vælger? Det er meget lidt tilfældigt. Det er meget bevidst, at det er lige præcis det her træ, man bruger på til buerne. Hvor får du fat i træet hen? Altså, det er forskelligt. Jeg tror, det her tror jeg faktisk er fra Sachsen-Anhalt. Altså, det er et tysk stykke, som jeg har. Så det er noget med at høre folk rundt omkring. Eller, de har det, ja, og det er også noget med, de breder sig. Altså, folk ved godt, at jeg laver buer, ikke? Og nogle gange så henvender folk sig så vi har noget her, kan du bruge det? Og så enten bytter jeg mig til det, eller køber det, eller hvad jeg gør. Så fordi takstræ, det er faktisk ikke så nemt at få fat i. Det er lidt svært at få. Hvor langt tager det at gøre den klar til, at den kan spænde sig op? Altså hvis jeg har, hvis jeg har sådan et stykke her, det er tørt. Det skal helst tørre nogle år, inden det er klar til. Ja, nogle år, ja. To år, vil jeg sige, så er det tørt nok. Så har du nok til at lægge på lager? Jeg har noget, der ligger på lager, men ikke så meget, som jeg har. Jeg laver ikke så mange buer, som jeg har gjort. Men hvad hedder det? Hvis jeg har sådan et stykke her, så tager det mig vel et par dage at lave en bue. Ja. Så til det der, fra det her, og så til den er nærmest ligesom den her, ikke? Ja. Den mangler bare lige at blive finpudset og sådan lige det aller sidste tilpasningsarbejde. Ja. Så. Men nu har jeg taget fat på den her, ja. og der er jeg altså gået i gang med at få armene til at bøje, som jeg synes, de skal bøje. Det gør man sådan en her, en siflinge, som egentlig bare er et stykke stål med sådan en lille grat på, som vil have nogle meget, meget, meget tynde spåner, fordi nu skal der arbejdes langsomt her. Så går du simpelthen bare der? Ja, så tager jeg simpelthen bare lige. Og der, hvor jeg synes, den er for stiv, der tager jeg noget af, og hvis den er for blød, så skal jeg tage på begge sider af det bløde. Den er egentlig ret stor, den er ret lang. Ja, man kalder det faktisk en langbue. Ja.
Og den er sådan generelt af den, af den, det, man kalder mand, mandslange. Ikke? Ja. Hjemmeværelserne for flyvegården. Så har du stykket her, træstykket, der går på tværs. Ja, det er egentlig bare et hjælperedskab, fordi ja. Hvad hedder det, jeg kan ikke både trække i snoren og så se, se fra siden samtidig. Så det er bare et, så det er ikke en del af, af buen. Nej, det her. Nej, det er når man skal bygge det. Det kunne godt ligne, det kunne godt ligne sådan en armbryst. Ja, det er lige det. Ja, det er det ikke. Det er bare et hjælperedskab, som jeg bruger, mens jeg, mens jeg, hvad hedder det, er ved at lave den her, ja. Ja. Okay. Og så kan man så spænde den mere og mere, jo mere man får. Ja, så spænder jeg den op, og så okay. Til sidst så skal det være sådan, at strengen, hvad hedder det, ja. At den passer nogenlunde med, hvad hedder det, at den rører ved, ved min tommeltot, ja. Hvis jeg strækker den ud. Og, så, og så skal den så kunne trække ud i de her omkring et par 70 cm, som, som, som den normale træklængde, den, den er. Er det nogen, man også kan købe af dig? Altså, jeg har ikke så meget tid til at, til at, hvad hedder det, at lave den. Nej, det har jeg ikke så. Så en gang imellem laver jeg en til, enten til en vente eller, eller, eller til nogen andre inden for, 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 for gruppen her, som, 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 som gerne vil have. Det, det eller bytte sig til noget andet. Ja, men det, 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 det vil jeg næsten meget hellere. Så, hvad hedder det, det er også, det er også, en, det er også en mulighed. Så, men altså, den begrænsende faktor, det er, det, det er faktisk materialerne, altså træet, og så tiden. Ja. Til, til at lave det. Det er ikke bare noget, man kan gå ned i, i byggemarkedet og købe. Nej, desværre. Det kan, man, det kan vi få lov at se, hvordan det ser ud, når man skyder sådan en pil afsted på, ja. Med sådan en? Ja, det er nok lige før. Ja, ja. Prøv at se, Magne, han, han skal til at skyde nu her. Så kan du se, hvordan, hvordan han gør. Hvad du gør der? Hvad er det? Det, er, det er udstyr, for jeg ikke... for, ja, for, for eksempel så her, der har jeg fået en lille skramme, fordi pilen den er skåret over her. Så du tager den på sådan der? Så tager den på sådan her. Og, og hvad sker der så, når du pilen kommer til at ligge sig op af hånden der, eller hvad? Ja, pilen kommer så til at ligge cirka her. Okay. Så det får ikke at slide på selve hånden? Ja, det sker ikke så meget. Det er også, fordi jeg synes, det ser sjovt ud. Ja. Så har jeg også den her, som jeg tager på her. Så kommer pilen til at gå ind imellem her. Fordi ellers kan man meget nemt få vabler her. Så først på med noget beskyttelse. Ja. Og jeg har også sådan en armskin. Du har også en armskin, skal lige se her. Så tit så kommer jeg til at skrabe med, med strengen over her. Er det, er det noget, du selv har lavet de her ting? Jeg har ikke lavet det, men Ole har. Jeg tror, Ole har lavet det. Ja. Jeg er bare til at hjælpe. Du er til at hjælpe? Så hvis vi også har gået ud for... Der er lige sådan en linje her. Sikkerhedsafstand. Sikkerhedsafstand, ja. Jeg tror lige, vi gør det, at vi stiller os om bagved her, så vi kan, så vi kan se, når han trækker op. Sådan der. Og du rammer faktisk lige i hovedet næsten. Okay, den skal faktisk være lidt til højre, før den er perfekt her. Okay. Har du prøvet at skyde, altså været på jagt med burpil? Nej, altså det har jeg ikke. Det har du ikke. Jeg tror faktisk også, det er ulovligt i Danmark, men jeg ved det ikke. Ja. Det ved Ole meget mere om. ja. Hvor mange gange har du været med her på markedet? Det er anden gang i år. Ja. Ja, jeg var også sidste år. Du var sidste år? Ja. Så du synes, det er sjovt at... Ja, det synes jeg. Ja. Så du plejer at være en del af burpil? Ja, bubanen her. Bubanen. Altså, det er primært godt, det er... fortæller folk, hvordan de skal gøre. Nå ja, og sætter folk ind i, i, hvordan det er og sådan noget. Ja. Er det ret hårdt at spænde den op, når man skal skyde pilen afsted? Altså, det er lidt forskelligt, hvor hårdt det er. Ja, fra bue til bue. Ja, fra bue til bue. Ja, jeg har en børnebue, der er nemmere at trække op derover. Ja. Og det der, det er voksen bue, det er altså min bue. Min bue, den er næsten ligesom som en voksen bue. Ja. Ja. Næsten. Ja. Men det passer lidt mere til alderen. Og hvad har du den der så? Er det en mindre bue, eller hvad? Det er en børnebue. Det er meget, meget lidt at trække. Den er lidt at trække. Er der også børn, der har prøvet at skyde? Ja, der, jeg tror, vi har nede mod... Der, vi har haft en lov så høj her i dag. Okay, så nogle lave børn får også lov at, at skyde med burpil. Men skal vi lige prøve at se igen? Ja. Hvis vi træder os uden for linjen her. Sådan der. Den sad lige i kassen.
aldrig prøvet. Nope. Ikke noget til. Nej. Så instant præcision. Wow, det var den bedste skud, du har fået i dag. Ja. Tak. Jeg er også temmelig heldig. Hvis der havde levende dyr, så har den ikke holdt længe nu. Nej. Den var nok løbet væk, fordi vi larmer. Ja. Men alligevel. Nå, jeg har lavet en lille tale om det. Ja, gør det. Og det er så min ven Karnyx, som jeg har kendt et par år, siden han kom til Vesthimmerlands Museum i Aars. Der bor han, og så er han på besøg hos mig. Da jeg puttede ham hjemme på museet, så puttede jeg ham nogle små bløde toner, så sov han godt. Så sov han godt et års tid. Da jeg så kom for at hente ham, så brokkede han sig. Og så var han lidt vred. Hvorfor kommer du først nu, sagde han. Jamen det er fordi, jeg skal til Silkeborg. Nå, vi har talt lidt sammen, ham og jeg. Og han har et ret begrænset ordforråd. Han kan spille den her tone. Første, det er grundtonen, altså selve den tone, som kommer af den her rørlængde. Svarer cirka til E i på klaveret, lige ved siden af låsetøjet. Og oktaven, det er så... I godt høre. Indimellem kommer kvinten. Og så er der en grimme høj en. Den hedder Fish, kryds for F. Han måler cirka 170-80 cm. Og det er så hans højde, der gør tonen. Hvis han var højere, så vil tonen være dybere og omvendt. Altså hvis han var lavere, så vil tonen være ret høj. Svar til, at man trykker tangenter ned, eller knapper ned på en kornet eller en trompet. Jeg kan ikke helt forstå, hvad han siger. Første gang vi mødtes, så sagde han sådan her. Gentag lige det, sagde jeg. Du ligner en vild mand. Det var der ikke noget at sige til. Det var rigtigt nok. Så jeg svarede ham bare. Det kan I nok høre. Jeg siger. Hvad siger jeg? Du ligner et vildsvin. Og det gør han jo. Nå. Hvis man skal spille på ham, så skal man have noget at kigge efter, så man kan huske det. Han kan spille meget blødt. Og han kan altså også godt tag bisen på, som du gjorde lige før. På de instrumenter, man kan se på nettet, der har han en tunge, der vibrerer med den der knaldende tone, jeg gav den. Men det foregår i virkeligheden herinde. Det er min tunge, der vibrerer. Så det... Der skal man øve sig lidt for at få den lyd frem. Nå, samtidig lyder det som om han morser. Her kommer hans første morsesignal. Kan I det? SOS, ja. Det er fordi han er fra signaltropperne. Han havde en tid i signaltropperne. Og der opfandt det der. Så fandt han ud af, at de skulle også kunne dirigere med den her. De var jo et lille orkester på en, i hvert fald 4-5 mand med Karnyx, og de skulle så gå forrest
Og hvis de gjorde sådan her, 4 gange, og skud til venstre, så er det. Det kan I godt se. Skal jeg hjælpe jer? Altså, venstre. Grunden til, at jeg så gør det med armbevægelser, det er, at de efterhånden fik lejesoldater. Og de kunne ikke, de var analfabeter. De kunne ikke læse bogstaverne. Så de var nødt til at bruge tegnene, altså højre og venstre. Det kan I godt se. Nu er der kommet en mand, han havde sådan set samme navn som mig. Han hed Samuel. Han fandt ud af, at det kunne man da bruge til noget. Så han opfandt Morsealfabetet. Det er også prikker og streger. Så deraf kommer det så. Altså han er ret meget en del af verdenshistorien, ham her Karnøs. Siger jeg. Den historieløse. Altså, han havde også den her. Det kan man også høre færgerne i havnen i vore dage. Det betyder, at vi bakker. Nu sejler vi en hel del til Læsø, hvor vores familie bor derovre. Barnebarn, Tip, hun står derovre. Hun har været med. Og så, når vi starter sejladsen, så går kaptajnen jo ombord, og så siger han, I skal lige høre, hvad vi gør, når der er fare på færre. Har I ikke hørt det? 7 korte og en lang. Det stammer også fra den tid i signaltrommen. Men også fra søværnet. Fordi han var der og lærte alle de her ting, og de overtog det fra ham. Nu har vi den hemmelighed på Læsø, dem der kommer der, at egentlig så skal den her klang, den betyder jo så, vi bakker. Men læsøboerne, de siger, at der er en ganske bestemt anden måde, han gør det på. Det er det, vi kan genkende, hvis I kan Morsealfabetet. Det står for P, politi. Og så bliver det til, at P, det er faktisk prikstreg og prikstreg. I kan godt se, at han er en del af historien. Så er der sket det på Læsø, at de vil gerne vide, at de har ikke fast politi derovre. Så når der kommer noget, så kommer den her lyd. Fik I den? Så er T, P, T. Så er det dem, der er på sporet. Så skal man køre ordentligt. Egentlig, så er både Karnyx og jeg lidt doven anlagt. Man kan egentlig bedst spille på den sådan her. Men man skal altså helst op i højden. Jeg kan sige så meget, at før jeg kommer til mit hovednummer, at der er andre, der har gjort brug af de der toner der. Der gik nogle århundreder, fordi jeg spillede den der til venstre. Kan I bedre forstå sådan der? Kan musikkender høre, hvad det ligner? Nej. Det er Beethoven, der har overtaget. Skæbnesymfonien. Så der går en lige linje fra Karnøs jernaldertiden op til Beethoven. Og der skete oven i købet, at ham der med cigaren og finger, han brugte også V'et. Og dem, der er gamle nok til, at jeg kan huske fra slutningen af verdenskrigen,
I ved godt, at England, når de skulle starte deres udsendelser, så sendte de lige præcis det signal. Så Carnyx har været med i rigtig, rigtig mange krige. Nå, jeg har fortalt jer i starten, at jeg har lånt Carnyx på Vesthimmerlands Museum i Aars. Og han savner egentlig sine venner, fordi der skal egentlig være nogle flere. Hvis man kigger på Gundestrup-karret, hvor Carnyxen er afbildet, der er der i hvert fald en 3-4 stykker. Og for os går der en lille Carnyx-spiller med sådan en hjelm på, der ligner det her. Altså kun hjelmen. Det må være Tambo-majoren. Og han var sådan på Gundestrup-karret også. Nu har Vesthimmerlands Museum på deres brevpapir og deres hjemmeside, de har et logo med 3 Carnyx-blæsere. Egentlig så er min ven lidt ked af, at han ikke har sine venner til at spille sammen med sig. Til gengæld så har han fået sit eget lille orkesterstykke, og det slutter jeg så med at spille. Ligesom amerikanerne, de har Stars and Stripes Forever, så har jeg komponeret Carnyx Forever. Der har alt det med, som nu Carnyx kan. Man burde egentlig have 2 holdere og 2 hjælpere til at stå her, men I ser også trætte ud. Carnyx Forever. Pusten. Ja, næsten. Ja. Det er jo et repertoire af lyde, der kunne... Ja, han kan mere end troet. Ja, det er jo også, ja. Tag i betragtning, at, at der ikke er noget at spille på, andet end mundtøj, så... Og lungerne. Og lungerne, ja. Ja, han kan godt nok lyde vred. Ja, det kan han. Ja. Og så når man tænker på, at der var en tone, der vibrerede også. Ja. Og der var 4 af dem, eller 5 af dem. Ja. Jo, men det har været skræmmende. Ja. Ja, det har været noget skræmmende. Ja. Og så højglanspolerer der på lang afstand. Og... Ja, det nåede jeg så ikke. Der kommer ikke Samuel, hvor er det, den er lavet hen? Den er lavet til Vesthimmerlands Museum, ja. Der har fået den fremstillet. Ja. Og de har brugt en der fremstillet nede i Tyskland, som jeg ikke kender navnet på. Ja. Instrument med, eller blikkenslag, eller hvad nu er. Og hvor lang tid har den taget at blive lavet, tror jeg? Det aner det ikke. Nej. Men den blev lavet til 125 års jubilæet for Gundestrup-karrets fund. Og det er så, jeg tror det var i 2016. Hvordan fik du kendskab til den derovre? Det gjorde jeg ved, at på egen Vesthimmerland, ja. Der lavede jeg musik af mange forskellige slags. Og det vidste folk. Ja. Og jeg kendte museet fra andre sammenhænge. Og han kendte, museumsmanden kendte mig, Broderberg. Og han spurgte sig simpelthen, kender du nogen i din omgangskreds, der kan spille på sådan en? Og det gjorde jeg ikke. Hvis jeg vil godt gøre forsøget selv, det blev det så til. Og hvordan er det så, fordi du fortalte det med mundstykket, du har været med til at skulle... Ja, for da museet fik den, var det uden mundstykke. Men det er mundstykket, der skaber... Det er munden og mundstykket
i samarbejde, der skaber lyden. Det er ikke bare en luftsøjle, der går igennem. Så kan man bare sætte en cykelpumpe på. Men det er noget, man gør ind i munden, som er lidt svært at beskrive, men som alle, der blæser et blæseinstrument, godt ved, hvordan man gør. Er det et helt almindeligt mundstykke, det der? Ja, det er så et mundstykke, der egentlig svarer til et større instrument end et fonium. Okay. Men heldigt havde det så en indgangstykkelse, der passede til karnyksene, for det er en meget lille indgangstykkelse, der skal til et smalt rør, ikke også? Er det dig, der har fundet det så til? Det fandt jeg på museets vejen, ja. På sådan et instrument med, der var ved at lukke butikken. Okay, så det var ret heldigt? Det var ret heldigt, ja, fordi jeg skulle lave specielt fremstillelse af mundstykker. Det er noget svært noget. Og det er noget dyrt noget? Vel? Også noget dyrt noget, ja. Hvis det skulle være specielt fremstillelse. Ja, men mundstykket i det hele taget, det er sådan set, hvad vægten angår, så er det en ret dyr kilovægt. Fordi det er noget specielt, det skal drejes, og man sværger til, at det skal være den rigtige slags, hvis man er en rigtig spillemand. Men er den let at spille på? Er det lige til? Du kan prøve. Nej, det er det nok ikke, hvis ikke man har spillet. Altså, hvis ikke jeg spillede dagligt på et andet instrument, så var de muskler, der skal til, og den styrke på luftsøjlen, så var den ikke til stede. Så var det ikke trænet nok op til? Eller? Nej, så man ikke kunne gøre det. Man kan ikke bare puste ind i den. Så du kan, men kan du egentlig bare hente den på museet der, og så spille med det samme? Ja, men måske mest fordi jeg spiller på et andet instrument hele tiden. Ja. Jeg spiller på net til daglig. Ja. Og den har et meget mindre mundstykke, og det ødelægger egentlig ens embouchure, hedder det, når man spiller på et stort mundstykke, og så efterfulgt af et lille. Man kan altid skifte fra et lille til et stort, men det er faktisk svært at få musklerne til at finde sig i et mindre mundstykke. Der knytter man musklerne mere sammen. Ja. Og det, hvis man mister den muskelstyrke, så kan man ikke. Og der sker også det, hvis man spiller trompet for eksempel en hel aften. Ja. Så slipper muskelstyrken op. Hvis du hører jazz, hvor der altid er de her trompeter, der som regel kan noget også, de holder mange pauser. For hvis de skulle spille hele tiden, så var de ødelagt. Ja. Så det, der er det smart med jazz, at man holder nogle pauser imellem. Er der mange af dem her i landet, eller hvad? Jeg ved ikke, at der er andre. Nej. Men ja, så meget ved jeg ikke mere. Men jeg tror, det er den. Jeg tror ikke, der er andre. Du tror ikke, der er andre? Nej. Og hvad sagde du den hed? Carnyx. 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 Ja. Hvad hed den? Er det en, man, har man fundet noget lignende, siden man kunne lave en identisk? Eller, ja. Eller er det rent gæt? Nej, man har fundet rester af Carnyx i den gamle keltiske område, det vil sige fra Skotland og ned efter Irland, England og ned igennem Europa. Men nu er vores det, man har gjort i det her tilfælde, det er så at bruge tegningen fra Gundestrup-karret til at lave et instrument efter. Men altså, der findes instrumenter rundt omkring, og der er også lavet mange nye, eller ikke mange, men når man læser på internettet, så er der skabt nogle. Så er der skabt nogle nye rundt omkring. Ja. Jeg læste her for kort tid siden, at sidste år, der var der et marked et eller andet sted i Danmark, der reklamerede med, at de fik en Carnyx-spiller på besøg. Okay. Og det ville være første gang i Danmark, der ville spille på sådan en. Og jeg spillede altså allerede over 40. Ja, du spiller allerede, jo. Ja. Hvor mange gange har du spillet på den her på Hjerne eller Marked? Jeg spiller kun der i morgen. Jeg spiller en gang igen, altså søndag. Har du spillet sidste år? Nej. Det er første gang? Det er først nu, vi er flyttet til Silkeborg, så er det oplagt at komme og spørge, om de vil være med. Yes. Så den skal jo egentlig senere hen sikkert tilbage på museet? Den bor der. Den bor der? Ja. På besøg hos mig. Tak. Ja, det er i orden.